Det var også underligt, at alarmen gik. Hvem kan starte alarmen? Det lyder ikke som om den er stoppet. Sådan, nu kører den. Nu er der ikke problemer. Hvad hedder det? Ved du noget om straf? Jag är från Sverige, jag vet inte. Vet du någonting om straff? 1 minut. 1 minut til at tale om straf. Ja. Bare lige nu der. Man vil jo, det er det, jeg mener, man vil jo helst ikke straffes. Men hvis jeg skulle straffe, så jeg tænker, okay, jeg skal virkelig mærke. Hvad kan du bedst mindst lide? Lad være med det der. Jeg blev mobbet meget i min gamle folkeskoleklasse. Og en dag, så ville jeg gerne hævne mig på min klasse. Jeg ville gerne straffe dem. Og så gjorde jeg det en dag, at jeg tog en masse af den mælk, skolemælk med hjem, som folk havde bestilt. Den tog jeg med hjem, og så stod de der i 6 dage og rådnede og blev mugne. Så tog jeg dem med i skole, og så skiftede jeg dem ud med noget af den friske skolemælk. Sådan at de fik den der helt mugne, forfærdelige, klamme skolemælk at drikke. Der var 4 af mine klassekammerater, der kastede op. Hvor du ved, jeg tror sgu, jeg lukker den ned. Det bliver vildt. Man skal bare sætte hovedtelefonen. Det värsta straff. Ja, en rigtig slem straf. Att få sina senor utdragna ur sin hud. Du vet, så här långsamt. Ja. I gang kunne man også, altså i gamle dage kunne mennesker godt lide at kigge på straf. Vad sa du att de gamla dagar. Ja. Människor ville jättegärna titta på straff. Ja, eller hur? Eller hur? Ja. De ville liksom se, vad händer konkret? Hvad kan du mindst bedst lide? Hvordan vil du straffes? Hvad kan du bedst mindst lide? Förlåt, jag... Nej, okay. If you know the worst things, what of those worst things do you like the most? Ja, sluk. Hvordan vil jeg helst straffes? Jeg vil helst ikke straffes. Men hvis du nu skulle straffes, hvilken straf vil du så vælge? Jeg vil hellere snakke om oplevelser, hvor man kunne associere følelsen af strafhed. Jeg føler mig straffet for tiden. Jeg prøver bare at straffe ham. Min straf er at være ven med Jessica. Do you want to write a song about me or what? Jessica. Oh no! Thank you. Bye bye.